Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en video, hvor jeg skal gå lige ud en hel dag. Men hvis det er, at jeg skal sådan dreje, eller gå en anden vej, så skal jeg sådan tage en udfordring. Og så husk at gå ned og like og subscribe. Følg Jeppe Tolbod. Det er mig. Som kameramand lige nu. Så tænker jeg bare, at vi begynder at gå lige ud. Ja. Så tænker jeg at dreje den der vej. Hvis den der vej. Ja, den der vej. Så kom med terningen. Ja. Der. Så slå. Lige frem her. Så to. Hvad er det? Hoppe i en busk. Perfekt. Så jeg skal hoppe i en busk. Så er vi kommet over til den her meget fine grønbusk. Det er rigtig grøn. Ja. Så er jeg inde i busken. Her sidder man egentlig meget dejligt. Ja, kameramand, du skal ikke lige... Eller... Jeg hedder altså Jeppe. Du skal ikke lige skubbe mig ind i busken. Nej. Jeg skal lige foran dig. Så skal du sgu ikke løbe. Det er altså hårdt. Sådan ind i sådan en busk. Men I kan lige prøve at se udfordringer, så I kan læse. Det er alle de udfordringer, der er. Ja. Ellers kommer det ind på skærmen lige her. Så kan man lige se her. Det er sådan nogle Emil, skulle du ikke gå lige ud? løjser. Skulle du ikke gå lige ud? Nu skal du tage en straf. For bare at gå hen og vise noget. Det var lidt dumt. Ja, det er faktisk lidt dumt. Så må jeg lige finde udfordringen frem igen. Blev det? Nej. Hvad har vi der? Skrab hovedet hen ad asfalten. Det er bare løgn. Perfekt. Skal vi sige Hele vejen ned til herfra så over til terningen. Ja, herfra over til terningen. Gør det ondt? Mhm. Han er der snart. Så kan vi lige lave en stor ryg nu. Og sådan. Du har completed. Gør det ondt? En lille smule. Folkene så jeg ikke også lidt beskidt i hovedet. Jo, du har fået sådan en kæmpe rød plet der. Ja, det skal jo også passes. Hold lige op. Lige om lidt. Gør det ondt her? Nej, ikke noget du godt. Så skal vi gå lige ud. Det var mig, der dummer mig lidt der. Ja, det var Emil, der dummede sig lidt der. Du skal jo tage en straf med lige hernede. Ej, det er rigtigt. Det var lidt dumt, Emil. Eller? Ej, du kan ikke gå igennem en mur. Jeg tænkte på at kravle over. Nå. Vil du så den der vej eller den der vej? Jeg håber, du skal op ind i en busk. Er I klar? Ja. Lidt Etter. for en løsning. Så må jeg slå Emil. Han slog mig i min sidste video. Ja. Den nyeste video. Ikke hårdt, ikke hårdt. Her eller her? Bare her. Okay. Det gjorde ondt. Au. Skal jeg tage terningen? Jeg tager den bare. Okay. Det gør Vil du så den der vej?
Det var faktisk ikke helt gennemtænkt. Jeg skal slå igen lige om lidt. Jamen altså, så er det jo mere, om du vil gå Du derover. kan ikke bare slå den her. Nå, men prøv lige at se her. Hvis du går herover til, ikke? Herover til, så har du alligevel et godt stykke den der vej. På. Ja, jeg prøver at slå. Lad os lige finde udfordringen frem. Jeg kan ikke huske det. Det kunne være så sjovt, hvis du skal op i en busk. Det er løgn. Jeg tror lige, jeg fjerner. Prøv. 4. Slik på sko. Det kommer ikke til at ske. Det skal du. Kan den også være... Er det indeni, eller er det udenpå? Du bestemmer hvorhen. Vent. Ej, ikke snørbåndene. Det er for kedeligt. Jeg har ikke noget vand. Jeg slikker sådan derfra til der. Jeg har ikke noget vand, og den her er mere beskidt. Bare slik. Jeg har ikke kuglet min, vel? Du rørte den ikke engang. Så, den er godtaget. Det er godt nok ikke lækkert, det der. Er du sikker? Ja. Vil du gøre det igen? Nej, tak. Ja. Det er ulovligt i Singapore, det her. Nå, men der er 500 meter væk fra... Og jeg er klar. Kig om der. 6. Ikke igen. Så skal jeg tage ud på vejen. Herfra og her til. Det er jo fortog. Skal jeg trykke godt på cykelstien? Jeg gider ikke ud på vejen, det er farligt. Kan du ikke bare gøre det her? Det er jo fortog, det er ikke asfalt, det her. Det er jo næsten det så. Det er beton. Skal jeg bare gå hen til telefonen? Ja. Er det pinligt, det her? Ja, nu kommer der nogen. På gåben? Ja, de går lige bag dig. Det er en prank. Det var sådan en prank. Ja, lad os gå videre. Op ad her. Det er farligt. Og den her kæft, jeg kan ikke spille. Nå, ikke godt det her hjemme. Ikke godt det derhjemme. Hvorfor går du ikke bare herover, Emil? Jamen, fordi så skal jeg tage en straf, det har jeg ikke lyst til. Det skal du alligevel lige herover. Det er sådan set ikke. Nej, ikke hvis du kravler over. Det gør jeg. Altså, det er bare lige hjørnet, du skal kravle over. Det er jo ikke hele busken. Du skal bare ned her. Det er super akavet, det her. Her. Prøv lige vent. Jeg skal vel gå lige ud, skal jeg ikke det? Jo, du skal den her vej. Bare ned her. Du må godt hoppe ned nu. Det var super akavet, det der. Hvad synes du? Ja, fik en pind lige i ryggen. Men det der med trafikkrydset her, det skal I satme ikke gøre derinde. Det er farligt. Når I ikke har styr på det ligesom mig. Prøv lige finde det. Emil han fik et lille bitte sår, da han var oppe og kravle i busken. Ja, der var jeg oppe i den der hvor der var den der haløjse. Der hvor Emil ikke bare kunne kravle over den normalt. Ja, så fik jeg lige et au. Ja, hvis man kan få mikrofonen derude. Så var der bedre lyd på os. Ja. Jeg er med på L4. 4. 4 ikke igen. Slik på skov. Det var godt, Emil. Næste video, der kommer. Var det ikke bare din mor, der spurgte, om du skulle hentes? Og måske også lidt det.
måske så lidt mere det hele, end jeg gør. Jo. Skal lige få udfordringen frem her igen. 1, 3, 2, 1, 2. Det er en 5, hvad er det? Den har vi ikke haft. Man må tegne dig i hovedet. Let's go. Må jeg tegne én ting på dig? Begge kinder og en. Jeg må tegne én ting på dig. Du må tegne på den ene kan på den anden. Og Men der er jo, hvis du får en straf mere, den igen. Skal vi ikke bare sige, at jeg må tegne én ting per gang? Jo, du må tegne på den der kinder. Jeg kan tegne. Du mangler lige den med streg. Så er jeg fin. Man kan ikke se, det skal ikke bare lige filme det. Jo. Så er Emil blevet rigtig fin her. Ja. Skal vi lige prøve at se, om I selv kan se det her. Det blev fandme grimt. Det er mega grimt. Nå, så skal vi videre. Skulle vi ikke ind ad der? Nej, jeg tænkte på det andet. Sagde du ikke, du gad ind ad der? Nej, det er rigtigt. Nej. Lige må en straffe, lige gå derned. Nej, det gør vi ikke. Okay. Vi gik jo stadig på. Vi gik på linjen. Det stod der. Ja. Så. Lad os gå. Hvad hedder den vej? Den hedder Dronning Louises vej. Det er godt, Emil. Jeg tror, det er dødsbrug. Altså Emil. Mm-hmm. Nu ved jeg jo ikke helt, hvor stien går herinde med. Men jeg tror faktisk, du er virkelig heldig. At du, fordi... Men du skal måske ikke over en lille grund for at komme over til stien. Okay. Jeg tror faktisk også, at jeg er mega heldig, Ebbe. Ja, fordi altså... Sådan er det, når man kommer og går lige ud. Så skal vi tage en straf her. Ja. Men den er lige... Det er med. Hvis du går helt herover, så kan vi gå. Så slå her. Hvorfor? Nå, så bare slå der. Ja, lad os lige slå her. 2. Er det omkast, fordi du ramte min sko? Jeg tænker, 2 hvad er det? Så er der slå. Op en busk. 6. 6. Ej. Vil du hellere have toeren? Ej, det vil jeg ikke. Jeg vil hellere have 6. Over til terningen. Så. Du er ikke ved terningen. Så er der jo. Er det nu? Ja. Hvordan var det? Det var Godt som Det var fint nok, men det kunne have været bedre. Men det kunne have været bedre. Men Emil, Hvad? nu spørger jeg bare lige, inden du har over hegnet. Prøv lige vent. Prøv lige... Det har jeg ikke. Shit, det skal jeg ikke forbi. Min løg. Kom nu bare, Emil. Min løg. Hvordan var det? Det var fint nok. Altså, hvad vil du gøre over i enden? Jamen, jeg kan ikke se noget. Har du åbnet øjnene? Au. Synes du selv, det der er behageligt? Nej, det var ikke. Var det ikke nemmere bare at tage en straf og så gå sådan lidt skråt? Au. Gør vi det? Ja. Au, det gør faktisk ondt. Jo, det.
5. 5. 5 må mænd må tegne dig i hovedet. Ja, tak. Så Bare kan... for at gøre det besværligt for kameramanden, så lægger man noget. Ja, Okay. det skal du altså ikke gøre. Jeg havde lige glemt, at jeg skulle til pressen, og jeg håber, det kan komme med. Kan det ikke sådan? Må jeg prøve at se den? Må jeg prøve at se den? Så er vi gået i lang tid. 45 minutter, hvis ikke en time. Så vi tænker at slutte videoen her. Så vennen er bare tilbage hjemme til hans hus. Ja. Yeah. Husk at like og subscribe. Så husk at gå ned og følge både mig og ham kameramanden. Jeg kan lige vise dig selv lige med det, så nogle videre. Lige præcis. Ja, og så ja. Husk at gå ind på min Instagram. Den kan poppe op et eller andet sted i videoen. Og så var det sgu bare egentlig det for denne video. Så ses vi. Bye!